Jeg snakker med mig selv om. Hej på dig, jeg er sådan en hvid børn, ja. Så fint det var. Ja. Hvem har slæbt dig løs, tror du? På tog, ja, hvilken hvid børn, det er sensation. Ej, hvad? Sensation. Sensation, du. Så fint det var, så jeg hatt mine. Hej, sen. Der nu. Der nu. Ser du? Ja. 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 Fantastisk. Ja. Ja, så kan du synge også, ja. Du kan du synge. Kan du synge? Ja, ja, så fint det var. Ja, fint. Fantastisk. Hej då, tak så mye.